Over the ocean, over the fence, over the limit, got no defense. Over the line, over time, want something new, wonder what I'll find. A divided heart. A divided heart. Divided heart, det delte hjerte. Det er den fornemmelse, som jeg har i mit liv, fordi jeg har to lande, som jeg hører til. Og jeg kunne forestille mig, at alle mennesker, der har min situation, vil opleve det samme ting. Også danskerne, der tog til USA i sin tid, der, som udvandrede fra Danmark i 1850. I tusindvis, der var 300.000, der gjorde det for at få et nyt liv. Så den splittelse har ramt mig, og det har jeg så lavet en hit CD, det handler om. Men din udvandrerhistorie, den er jo væsens forskellige, fordi, hvad sagde du, 300.000, det var hver tiende dansker, der udvandrede. Altså, det var det nu. Det var ikke lige derfor, du udvandrede, for at finde et nyt land og new frontier og alle mulighederne. Nej, jeg udvandrede alle. Indvandrede til Danmark, fordi jeg blev forelsket i en dansk mand, da jeg var 20 år gammel. Og så var det bare adventure og love, og det fik mig herover sådan helt spontant og helt. Men der var nogle danskere, der tog derover, eller nogen tog ud, fordi det var færdigt. Nogen tog på grund af religiøs forfølgelse, for eksempel mormonerne blev forfulgt i Danmark, nogle af dem. Og nogen tog adventure lyst, fordi de ville tjene penge eller blive måske rig eller amerikansk drøm og nogen for kærlighed måske. Så ja. Men så lige for at blive ved dig, en af de store forskelle på dem og dig, det er, at de allerfleste af danskerne, der udvandrede, de udvandrede for, de skulle simpelthen væk et andet sted, hvor du vel sådan hele tiden, i alle de år, du har været der, næsten 50 år, har haft muligheden for, nå, jeg kan da bare tage hjem, hvis det er. Det er lige præcis det. I gamle dage, da de tog afsted, det var for good, og de havde ikke råd til det, til at komme frem og tilbage, og det havde jeg selvfølgelig, men på den anden side, i 70'erne, da jeg kom over, det var rigtig dyrt at flyve frem og tilbage. Nu er det ikke dyrt mere, men dengang kostede det noget, det vil svare til 20.000 i dag, bare for en tur til New York og tilbage. Så det var begrænset, hvor meget jeg gjorde det dengang. Men gennem alle de år, du har været her, har du nogensinde tænkt på, flytter jeg tilbage? Jeg har savnet USA, det handler pladen også om, det der hjemve, man føler. Men nej, karrieren har trappet op for mange år siden, og jeg har børn og alle mine venner her. Så jeg fik et nyt liv her. Men det træk så meget i mit hjerte den anden vej også, selvom jeg var glad her. Selvom jeg føler, jeg er meget privilegeret her i Danmark. Nej, jeg har altid haft hjemve, jeg har altid haft lyst til at have en fod i Amerikas dør og en fod i Danmark. Så. Men som du synger, a divided heart doesn't always know what's best. No, men jeg tror, jeg skal også lige sige, at jeg er blevet dansker nu. Og det er lige sket her i juni 2018, fordi der var efter mange, mange år, hvor man ikke måtte være dobbelt, så var det en ny lov i 2014, der sagde, man kunne. Så jeg greb chancen, men det tog faktisk 4 år, før jeg søgte, indtil jeg fik min pas. Og jeg fejrer, at jeg har et dansk og amerikansk pas nu med den her CD. Someone preaches, someone preach. Almost everyone wants something out of their reach. Satisfaction never guaranteed, but sometimes you gotta go for what you need. A divided heart. A divided heart.
Der er faktisk tre slags sang på den her plade. Den første slags er min originale sang, der jeg har bare skrevet om emnet, at have to hjem og at føle hjemvej og fædrelandets følelse og alt det der ting og sine rødder. Så er der nogle sang, der er danske evergreens, og for eksempel Det var en lørdag aften, i østen stiger solen op, og var der en mere? Og der er et yndigt... Ja, vores nationalsang. som jeg fandt i Iowa og Nebraska på arkiverne, hvor jeg var over at forske i det her, så fandt jeg de her oversættelser, som er rigtig gode. Det er ikke sådan nogle discount amatør nogen. Det er nogle rigtig... Google Translate. Jo. Nej, det er super vel oversat, og som selv som sangskriver, jeg kunne slet ikke have nogle ord i min mund, jeg synes var dårligt, men det er meget, meget smukt oversat. Og så det er en anden slags sang på pladen. Og så er det nogle danske tekster, som er skrevet af danske pionerer, der tog derover, som jeg har fundet på i arkiverne, og dem har jeg skrevet melodier til, de her breve eller digte. Så der er tre slags, men alle sammen med samme tema. There is a lovely land where stand the shady beaches near salty eastern strand, with hills that gently rise and fall. Its name is dear old Denmark, and it is Freja's Hall. This land is still as fair, the sea as blue around it. Now peace is cherished there. Strong men and noble women still uphold old Denmark's honor with faithfulness and skill. Hail King and Fatherland. Hail every Danish citizen who's doing the best he can. Our old Denmark shall endure as long as the beech trees reflect its top in the blue wave in this lovely land. Der er et yndigt land, vores nationalmelodi. Havde du nogle overvejelser, fordi der er nogen, der sådan... det er et nationalkaliode. Kan man røre ved den, og må man synge den? Ja, men jeg fandt teksten, og den var virkelig smuk, og den var så smuk i sig selv, og jeg nærmest forstod bedre teksten, fordi det var på engelsk, men også vi har fundet ud af, at det vil være lidt corny at bare synge sådan en stor skråle ude. Så vi har valgt at gøre det sådan lidt Jimi Hendrix-agtigt, hvor Noah, Rosannas produceren, har spillet ligesom melodien, sådan meget flot, alene, og så kommer jeg ind og snakker sådan spoken word, så det ikke er så... Det er pompøs, men det er ikke, vi føler ikke selv, det er corny. Det håber jeg ikke, nogen gør. Men nu nævnte du selv Hendrix. Det er heller ikke Star Sprinkled Banner, som han spillede den på Woodstock. Nej, men det er bare en meget smuk melodi, og det lyder godt med sådan en elgitar, der spiller den. Så det, jeg synes, det er meget vellykket. Og så, det var en lørdag aften, jeg sad og hørte din plade for første gang i går. Og uden sådan lige at have kigget igennem, hvem er med, og hvad hedder nummeren og sådan noget. Og altså, der var en lørdag aften, jeg havde ikke lige regnet ud, at det var den før. Hvem kommer så og synger? Niels Hausgaard! Hvem skulle ellers dele den med mig? Fordi han er faktisk Mr. Danmark og Mr. Dansk Folkevise. Og han synger virkelig dejligt også. Altså han, nu folk glemmer, at han også er dejlig musiker, fordi han er kendt for... Ja, han står altid og bare snakker og stemmer sin guitar. Ja, men han synger virkelig godt, og jeg inviterer ham med at synge den dansk version, og jeg svarer på den engelsk oversættelse. Og han synes, det var sjovt, fordi han havde et forhold til det her sang i forvejen. Men plus, han synes, det var sjovt at synge i Noahs arrangement og prøve noget nyt, fordi han er vant til bare at styre det hele selv. Så kom han lidt i fremmede landskab, som han kaldte det. Det var en
lørdag aften, jeg sad og ventede dig. Det var en lørdag aften, jeg sad og ventede dig. Du lovede mig at komme vist, men du kom ej til mig. Du lovede mig at komme vist, men du kom ej til mig. One Saturday at sunset, I waited patiently. One Saturday at sunset, I waited patiently. And you promised me you would come, but you came not to me. You promised me you would come, but you came not to me. Mens vi har siddet her og snakket om sangene og hvad der er inde i dem, så er produceren, din søn, Joao Sanes, kommet til stede. Og jeg har ikke sagt nu, jeg har aldrig hørt dig på den her måde, som du er på den her plade, Tamara. Og det er så din skyld, Nora. Er du sådan ene hersker over det lydbillede, du har skabt på din mors plade her? Nej, ikke ene hersker, men jeg har da haft en finger med i spillet. Den er jo lavet i sammen med Richard Lobb, som også arbejder med Simon Lynge. Det ved jeg ikke, om jeg har været inde. Nej, det har vi ikke. Simon Lynge er en grønlandsk sang. Ja, men han spiller meget med en, der hedder Richard Lobb. Og så, da vi snakkede om at lave den her plade, så tænkte jeg på ham med det samme, for at få ham ind. Og så skabte vi en plade, faktisk kun os tre, uden normalt trommesæt, og det har også ligesom sat viben, så hvad kan man sige, at producere, det er jo også de ting, man ikke gør. Så at vælge, der ikke skal være trommer på, det sætter jo hurtigt en ny retning. Og så, det gør jo også, at sangenes tekster kommer mere i fokus, når der ikke er et beat hele tiden. Og så der kommer det er så også et fravalg i forhold til, du går for som vores ukronede country-dronning herhjemme. Altså, der er nogle country-reminiscenser undervejs, men altså, du har ikke satset på at lave sådan en plade, så alle kan høre, at det tager vores ane, så nu så hun country igen. Nej, jeg synes jo også, det ville være spændende at høre hende i et nyt lys. Så det... Vi var ikke låst i, at det skulle være country, men det var nogle sange var det ligesom det, de havde brug for, og andre sange havde ikke brug for det. Så vi ligesom gået efter, hvad sangen havde brug for. Nu, jeg spurgte Nora om, det var ham, der ene og alene havde bestemt, hvordan den her plade kom til at lyde. Altså, hvordan har I sådan ping-ponget om det? Altså? Jeg kom med, hvad for nogle sange vi skulle tage, og spille det på min guitar, tror jeg, eller også havde de Richard og Noah bare fangede nogle ting med det samme, så de sagde, ah, hvad med det, og hvad med det, og så prøvede de nogle instrumenter, og alt var ligesom til rådighed i studiet, så prøvede de den, og nej, ikke den, og hvad med en ukulele, ja, okay, hvad med det, og hvad med sådan en stor, de fandt sådan en trom, sådan en kæmpe, ligesom sådan marching drum, bass trom, som og Richard fandt det, og de putte en masse reverb på, så det lyder sådan kæmpe pompøs, og eller sådan nogle ting, der opstod, og de to har arbejdet sammen før, så de pingpongede rigtig godt sammen. Jeg var faktisk en lille skygge på væggen for meget af det. De lavede meget af det. Jeg har fuld tillid til dem. Indtil du hørte det. Nej, det tror jeg ikke, jeg ved. Men altså, har der været nogle tidspunkter, hvor at Nora er kommet med et mix og siger, ah! Nej, ikke rigtigt, men Noah har produceret nogle af mine sang før, og singing. Og han kan virkelig trække det bedst ud af mig med min stemme, og prøve at gøre det lidt dybere, prøve at gøre det lidt mere alvorligt, eller tungere, eller han siger de rigtige ord, det trækker mig, så jeg kan prøve nogle nye ting af, og så han er rigtig god til det. Jeg lægger ikke fingrene imellem. Det er meget godt. Men jeg tænker, altså som producer, det gælder jo om at kende sine kunstner så godt som muligt. Altså, der er jo ikke nogen, du kender bedre end din mor, din tarmorsane. Ja, det har du ret i. Men meget af det handler også om at ture og være ærlig og sige, hvad man synes, uden at bare sige, ej, hvor er du god hele tiden. Altså, det skal man også sige, men det går jo, når man er i studiet, så handler det om, hvordan kan vi gøre det endnu bedre.
Og ja. Det er ligesom det, jeg bare fokuserer på, indtil man er færdig, så kan man læne sig tilbage og nyde det, man har lavet. Og sangerne er helt færdige, Bert. Ja, det er bare sådan et skelet, der ligger. Foran os ligger arbejdets land, for høj og lave er lige, når kun han er en mand, der er sol på Amerikas strand. Glad hilser vi den rige gæst, milde kyst, en ung og kraftig moder, med håbet ved sit bryst, der er sol på Amerikas strand. Vi hilser dig, du kække solstærke ørn, og takker dig for hjemmet til os og vores børn. Der er sol på Amerikas strand. Vi glemmer ej det kære, som vi forlod. Nej, vi vil ofte dukke i mindets gyldne flod. Men der er sol på Amerikas strand. Flag, der over alt indviger den unge frihedsdag. Der er sol på Amerikas strand. Vi glemmer aldrig Danmark, fædrenes jord, med skov og rige ære mod hav og sund og fjord. Men der er sol strand. Vores gamle sange med os vi bærer. Jeg tror de bliver nu mere end før os kære. Men der er sol på Amerikas strand. Den som svigter ej, der er sol på Amerikas strand.